Hvad så der små børn, lille og andre diverse dværge wannabes, der kunne finde på at se med? I dag synes jeg, vi skulle læse op for en af de danske klassikere, nemlig Rasmus Klump. Og for altid undres over, om han er en bjørn eller en bæver. Eller en klumpfisk, jeg skal ikke kunne sige det. Og jeg fandt mig en lille børnebog, som jeg i hvert fald kan sige tog min interesse, nemlig Rasmus Klump og damptrumlen. Fordi når vi snakker danske klassikere, jamen så snakker vi en bæver på et køretøj. Vi kan allerede se, hvordan der pingvin så småt løber for livet og prøver at advare folk omkring det den psykopat, der er på en damptrummel. Og så pelikan, som der kigger død lige i øjnene, for han er ved at blive kørt ned lige om lidt. En sand historie for børn i alle aldre. Lad os se, hvad det handler om. Rasmus Klump var på besøg hos sin gamle ven Troels Trummelmand og havde fået lov til at prøve Troels damptrummel. Du skal bare hive i håndtaget, så starter den, forklarede Troels Trummelmand. Burde Rasmus Klump ikke måske starte med at tage et kørekort eller sådan noget, inden at du giver ham fucking nøglerne til din damptrummel? Jeg ved ikke, hvad der kommer til at ske i den her historie, men jeg vil skyde på, at Rasmus Klump kører nogen ned. Det røg fra skorstenen, da Rasmus Klump hev i håndtaget, og brusende og stønnende satte maskinen i gang, og den fik mere og mere fart på. Vi kan allerede mærke, hvordan at Rasmus Klump er begyndt at få benzin i blodet, og han er klar til at myrde nogle mennesker med sit nye legetøj. Hey, hvor er det sjovt, sagde Rasmus Klump. Hvordan standser man, trumlemand? Vi kan se, hvordan Rasmus Klump allerede har fucket op. Mine damer og herrer, en mindreårig bæver på et masseudlæggelsesvåben uden bremser er nu blevet sat fri i verden. Løb for livet, folkens, hvis I holder det kært. Og nu har vi også de andre karakterer ind i det, som der er i gang med at vande blomster og kigge på fucking hegn. Tydeligvis et meget kedeligt sted, de bor. Kan du se, hvad der larmer sådan, spurgte Pingu. Nej, svarede Pelle, men det ligner en løbsk lokomotiv med Rasmus Klump ovenpå. Tror du måske ikke, det var så måske der det, der larmer sådan, din freaking tart? Du Christian, jeg kan mærke, det rumler sådan lidt på jorden. Har du nogen idé om, hvad det må kunne være? Brr, det skal jeg ikke kunne sige, men jeg kan se en flok næsehorn, der er gang med at løbe vores retning, men jeg tror ikke, det er det. Det er Rasmus Klump, råbte Pelle, men hvad er det for en flot maskine, du har fået? Det er en damptrumpel, svarede Rasmus Klump. Ved du, hvordan man standser sådan en? Fordi en pelikan har meget viden omkring damptrumler. Klump, din fucking tart. Hvad tror du selv? Det gjorde Pelle ikke. Wow, virkelig? Så Rasmus Klump rullede videre. Og fortsatte sin rampage gennem diverse marker. Se min vandkande, Pelle, grinede Pingu. Nu kan den bruges som bogmærke. Og så kan vi så se, hvordan at Pingus meget fine vandkande nu er blevet flad som et bogmærke. Nej, en fin ven du er, Rasmus Klump, sådan at rulle over vores ting og så håbe på, at vi har forsikringer. Sikke en lorteven. I, du milde moster, råbte flodhest. Fru flodhest. Prøv at sige det tre gange i træk. Fru flodhest, fru flodhest, fru flodhest. Nå, det kunne jeg godt. I, du milde moster, råbte fru flodhest og løb så hurtigt hun kunne. Hvad er det dog for et rygende uhyr, som kommer der? Og nu taber jeg alle mine nybagte æbleskiver. For det første. 1. Flodhester kan ikke lave æbleskiver. Logik. For det andet. Hvad laver du ud for med dine æbleskiver? Logik. For det tredje, hvad laver du ude for med dine æbleskiver, og så bærer dem på hovedet? Hvis de æbleskiver åbenbart betyder så meget for dig, så skulle du have holdt dem indenfor, og så spærre dem ind i et pengeskab eller sådan noget. Åh nej, sukkede for flodhest. Nu blev mine fine æbleskiver helt flade, og min mand og jeg får altid æbleskiver til frokost. Det er måske derfor, du er så tyk. Altså prøv at spise en gulerod en gang imellem. Men herre flodhest blev glad. Nøj, skal vi have pandekager i dag, sagde han begejstret. Jeg er også blevet træt af at få æbleskiver hver eneste dag. Jeg tror også, dit hjerte er træt af at få æbleskiver hver eneste dag, men jeg tror ikke, pandekager hjælper på det. Lidt efter kom herr Skæg fra sin middagslur. Jeg synes, at alting er blevet noget fladt her på egnen, Pingu, sagde han forbavset. Og så kan vi så se, hvordan at Rasmus Klump han bare fucker alting op her på egnen. Kører træer ned og potteplanter og en eller anden skurv. Greenpeace må skulle forlange Rasmus Klumps hoved på et sølvfad. Den store damptrummel kom rumlende, og Pingu og Skæg skyndte sig af vejen. Hør Klump, råbte Skæg. Kommer du forbi mit hus? Herr Skæg er meget klar til at ringe til sine forsikringer i tilfælde af, at Rasmus Klump skulle komme og fucke hele hans hus op. Hvilket han sikkert har tænkt sig. Og så kan vi så se, hvordan herr Skæg kan lægge alt sit vasketøj eller sådan noget ude på græsset. Hvad jeg siger det bare, men det ligner altså, hans bukser er fyldt op med et eller andet. Jeg skal ikke kunne sige, om herr Skæg har haft et diarréproblem de sidste par dage, men jeg kan kun tænke mig frem til, at det kommer til at blive klamt. Hvad laver du, herr Skæg? Spurgte Pelle nysgerrigt. Det er mit vasketøj, sagde Skæg. Jeg har ingen rullemaskine, og jeg gider ikke stryge, så nu må Klumps trumle gøre lidt gavn. Ja, jamen lad os da glemme alt omkring alt det kaos, der er sket her omkring på egnen. Vandkander, der er blevet mast, og hvem ved, måske børn, der er blevet kørt over. Herr Skæg, han er doven, og han har ikke lyst til at stryge sit tøj selv. Se bare, sagde Skæg stolt. Ikke en fold i hverken mine bukser eller min du. Alt hans tøj er fint strøget, det ser pænt ud, det er vasket, men det ligger også sådan direkte på jorden, så det skal sgu nok en tur i vaskemaskinen alligevel. Så det vil så sige, at den her scenarie ikke har nogen pointe. Her skal ikke sige i hvert fald ikke en fold i hverken mine bukser eller du, og så på den anden side. Det blev Rasmus Klump så stolt af at høre, at han helt glemte at se sig for. Åh nej, råbte han. Det var da også dumt at ligge i en sø, hvor folk ruller med damptrumle.
Nå ja, hvis der er nogen, der skal dømme andre mennesker, så er det naturligvis dig, Rasmus Klump. Vi kan godt se, hvordan at du er offeret i den her historie. Men helt seriøst, han kommer nok til at drukne nu. Midt ud i søen sad Rasmus Klump. Han havde kravlet op på skorstenen, så han ikke fik våde bukser, men damtrumlen stod på søens bund. Så jeg tror måske folk nu har lært, at de ikke skal låne noget ud til Rasmus Klump. Han har det bare med at køre det i vandet. Han har været tidligere babysitter for herre og fru Flodhest, og de undrer sig stadig over, hvornår han kommer tilbage med deres barnevogn. Fordi der var barnet var stadig i den. Det tog nu sin tid at få trukket damtrumlen op, for damtrumler er meget tunge, især når de bliver våde. Bagefter skulle den tørres og pusses, så det tog lang tid før Troels Trumlemand endelig kunne rulle hjem igen. Og ingen spørgsmål stillet til, hvad Rasmus Klump han har fucket rundt med her omkring. Ja, det er okay, hvis den ruster. Jeg er alligevel ved at gå for lidt, siden at jeg låner min redskab ud til mindreårige. Du Pingu, hvordan går det forresten med motorsaven? Det var nu sjovt at køre damtrummel, siger Klump, da de gik hjem af. Det kan godt være Klump, sagde Pelle, men det er nok bedst for os alle sammen, at du nøjes med at køre på cykel. Nabolag er blevet destrueret, mennesker er muligvis blevet dræbt, men i det mindste har I en god freaking tirsdag. Jamen så kan vi andre da virkelig nænde at dømme jer. Fuck af Rasmus Klump og tag dine venner af 100 meter skoven og andre bjerge omkring med dig og aldrig nogensinde køre en damtrummel igen. Start med en freaking græsselmaskine. Og det var så vores lille oplæsning af Rasmus Klump og damtrumlen. En direkte klassiker, hvis jeg selv må sige. Og det gør jeg. Så hvad kan vi lære af det her skrækkelige scenarie? Hvis du har en virksomhed, der omhandler store maskiner, som muligvis kan freaking dræbe folk, så ikke lege dit udstyr ud til små børn. Du ved ikke, hvor de har haft deres fingre. Så næste gang en lille knægt spørger, om han må bruge dit køretøj, så bed ham venligst om at skride helvede til. Det er for hans eget bedste. Og for dem omkring ham. Tusind tak fordi I så med. Jeg håber rigtig meget, I kunne lide den her video her, og hvis I kunne, så smid en like, så jeg ved, at I kan lide dem, fordi at jeg har et par stykker flere af de her børnebøger, som jeg rigtig gerne vil læse op for jer mennesker. Igen, håber I kunne lide videoen. Tak fordi I så med, og så må I alle sammen have en fortsat awesome dag. Minus. Fuck, det blev en lort af optro. Fuck it. Moin. Ja.